Det lå ind. Det lå ind. Så vi har vundet 16 og tabt 1. Gold V, Diamond 5. Diamond 4. Kan man søge under Teams på LoL? Nej. Stop bare under din profil, og du kigger på dig selv. Du kan trykke, og så kan du trykke Leaks, og så kan du gå derhen, og så skal du sige... Vi ender nu også. Den her gang, der når jeg dig fandme op. Jeg skal ikke dø. Hva? Vi lige rykker op i gulv 3, er vi ikke nemt det? Jo. Men der står inde på LoL-kling, at vi rykker 5 pladser nu. Ja. Det er for alle dem, der har top i gulv 3. Står du og venter om pokémon? Mm. Nej. Så vand med nogle skrald herinde. Det er altså ikke, hvis du vidste. Men du skal i hvert fald rush. Næh, helt skat. Skal vi i hvert fald rush et blowjob til mig, Nilo? Det er ikke så meget i det her. Okay, Nilo, prøv at kigge op på mig også, og spørg sig, om det er god til lovsomt. Hvad? Har du ikke lyd på ingen gang? Jo. Prøv at gøre det nu. Nå, ej, jeg skal skrive ned til min game. Men, hvad vil du? Jeg skal da danse. Jeg så det. Den måde, den hopper. Jeg hopper kig. Om det er god liv, hvis du har det på. Oh, you're in trouble. Det er jo slet ikke svært for mig. Det er godt, Rasmus. Så ser vi dig vinde, jo. Just a harmless flower. The altars will unlock in 30 seconds. The harvest is upon us. My prey thinks itself clever. The altars have unlocked. So much more to see. The mystery can see detailed arsenal. Ja. Ja, så jeg var like 10 HP fra Hellhop. Han overlevede akkurat Ignite. Jeg skal ændre min runer, så jeg har en med AD. Jeg skal også lige have har ændret mine runer, så jeg ikke har attack speed. Jeg burde have fundet armor i stedet for. Jeg tror, det er sigt, du må af den der bunden. Nå? Ja, det er sigt, du må af den der bunden. Ja. So much more to see. Awesome track. Og også misser ned, Rasmus. Vi er bare den ene af dem, det er fint. Ja, jeg har sgu nok til skade til at tage dem selv. Jeg tror ikke, jeg har
har jeg ikke. Okay, hvad er det? Miss. Ja. De der ikke er hurtigt, dem her. Nu ved du det, hvor hurtigt det der ikke er, dem her. Så jeg sagde det bare med det samme, han gik. Jo. Det er da fint. Det er, hvis du kan, så bare sige, at vi sådan har tvivlet ham. Nu dør det, jeg gør. Smutter lige igen. Yes. Jeg ved ikke, om skal jeg købe boots? Det er der er professionel i dit spil, så... Skal vi sende genius til... Fuck ja. Fuck boots. Det er bare små boots. Den er så fucking ny, og det er vanvittigt, mand. Åbne ind. Nå, tænk på det. Hvad var den? Tænk til her. Der er med sig noget. Ja. Jeg tror, han går tilbage på... Hvad er min? Hold op, det er sjovt. Nej, han har ikke købt mig, han har ikke været tilbage. Han har evolvet sine spikes. Ja. Wait until my seeds take root. Altså, double vækker. Det er ikke den der, der hylder ham også. Such a busy man. Fuck, han er god farm. Jeg er ikke level 6. Jeg er også level 6 nu. Ja, jeg behøver 6. Hvis jeg ikke jeg mangler 1 minion. Sådan der. Fuck, du er tæt på, jeg har ikke noget. Øj, der kom fedte. Lad os prøve at snipe på min fiddle her. Han har ikke noget. Han har to. Han kan se en klo. Jeg vil ikke have et eller andet sted. Rasmus, bare så ved du. Jeg tror, han er herovre. Jorik, han kan ikke rigtig dræbe mig. Fuck. Fejler alle Lars efter noget. Just a harmless flower. I love double zone. Little tight, please. Hva? Er der en, der siger, vi skal smide tøjet? Det er 15 år. ja, det gør man. Det er det, der virker bedst i Danish. Og jeg var lidt bedst. Bare double zone. Promising garden. Har du stort jump rejse med? Erik har jeg købt poken. Fettel har lige sammen. Ja. Nino, skal vi prøve noget på den der kasse, så? Jeg ved ikke, om vi kan. Fuck, han skader meget, Erik. Det står her. Jeg er altså ikke klar for noget fight. Fik lov over golems nu. Jeg er stadig ikke klar for noget fight. The forest holds many surprises. Jeg ligger egentlig bare tager meget op, altså. Der er en fiddler, fiddler, fiddler. Ja, så er det godt. Such a busy man. Kom med den, hvad mener til mig? Hvorfor kan jeg ikke se hans... Passion? Yeah, klar. Vær klar her nu. Jeg kunne tjene passion. The forest told vi tager den, ikke? Ja, vi skal fejre for den.
Den tager nok nogen. Kom til begge to. Han har Jorik også med sig selv. Ja, han har fandme ikke meget HP. Nej, det er lige meget. Og en frame var det. Jo, jo. Ja, de fik ikke point. Wait until my seeds take root. An ally has been slain. Fornemmer, når du er bad. Nej, jeg rent været her med bøs. Min bad. My bad. I'm gonna get fucking doggy, man. That's not on. That's not cool. Things aren't always what they seem. Lurks beneath the soil. Fit up one more. Oh, for what? One more, for him. No. Han har ikke engang jungle, altså. Nej. Vi har lagt hjem siden, og fået to kills. Come closer. Med det. Det gjorde mig nervøs. Jeg ikke kunne se hende. Venture off the beaten path. Han er der. Fint eller hvad? Kassex. Okay. Just such a busy world. Wow, det fælde har taget. Told you. Ja, men jeg var væk fra den i like 20 sekunder. Præcis. Tror ikke, jeg kan tage den så hurtigt. Han er lige done der, den op. Han er faktisk ikke dommer her. Come closer. Jorik er level 11. Kassus er level 11. Vi skal i hvert fald lige have 200 level 11 for at fejre dig. Og så. Vinder. Eller nede. Bare sådan, hvor mange penge er. Jeg er kun lige 10. Things aren't always what they seem. Vi skal være lidt mere vågne oven på Kassik. Eller ikke på Kassik, på ham og Tom. Jeg vil ikke have været, kunne de? None will escape my grasp. Op og gulv. Vi smadrer ham der. Nej, der er for meget væk. Åh, oh, fuck. Nu tager den store, jeg tager det små, så har vi delt camp. Sharing is caring. True words. True words, eller hvad? Ja. Jeg skal bare have last pistol på med det samme. Fedt langt jo armor. Det er jo sagt. Det kan være hekse her. Like mini.
Og der er one step ahead of you. Take careful steps. Wheels. Den er åbning. Venture off the beaten path. Jeg holder ikke med nu. Spiller mig bare. Du skal lade være med at bruge så mange spils, mand. Jeg var level 11. Åh, nej. Se, jeg havde været level 11. What? Han er fedt. Fedt, han er så OP, fordi der er vildt, at vi ikke kan sætte wards. Ja. Jeg har to her, men... Ja, kan du holde dem? På to ticks af Crowdstorm, der fik jeg så ikke sådan noget skade. Wow. Grunden til, at jeg har rushet dig så meget. Such a busy world. This is not good. Nope. What the fuck is going on? Fuck, ring us mine. What's up? Fuck, ring us mine. What's up? Yeah, what's up? I'm chill. I'm faggot. Jeg burde gå og åbne mit vindue, ja. Og det gider du ikke. Så er det ikke. Wait until my seeds take root. Nå, jeg er åben. Men, kun kippet. The forest holds many surprises. Things aren't always what they seem. Wait until my seeds take root. Just a harmless flower. Jeg har lige med dem 25 først. Fedt, han prøver alt ned, og står en top op. Nice, du giver ham noget drain af. Jeg mister den. So much more to see. Hvad er fokus støtte? Den tager en hourglass, eller hvad for? Lad os se, om vi kan burst en af de 200'er. Fedtland står deroppe. Men det samme da vi fighter på dem, så ålder han ned. Hvis jeg er en initiator på dem hernede, kan du så stunne Fiddlevaske? Men bare stun ham, når det er, han ålder, hvis det er. Such a busy world. Mini, du er klar på, hvis jeg er en initiator hernede. Hvad skal du klar på stun? The forest holds many surprises. Go back, go back. Run, hey. Take careful steps. Fanden, der kan se ikke sådan. Der er nogen der. Klar, at jeg kan sende plant herfra. Jeg kan sætte den der til. Hold lige tjek derop. Man kan ikke gå på, når han står. Hvis han står, så står han. Kigger der nu.
A promising garden. Det er sygt, det spiller han også ved på en fight. Nå, nu fedt lidt, mens det går alt for lang tid skulderen, der er på det. Det er da meget cool om det. Ja, det er lang tid, ikke? Fedt, han går op og stopper den der. Nice. Middle no flash. Stop. Middle for flash. Ja, Karsix er på den. Karsix kom op. Nej. Karsix står her. Og fællestik ser lige ud igen, så det første han gør, det er at tage vejl mod. Yes. Det er han. Alle sammen? Nej, to. Force er pointen her nu. Mens fællet tager pointen. Eller at tage vejl mod. Der er først ud om 25. Jeg er stadig ude. Jeg har fået mine 2 core items nu. Brugte du slag guld før, Vasco? Nej. Det ser ikke ud. Jeg kunne ikke nå ulti ned på byttet lige nu. Jeg skal stoppe den. Hvad? Pas på, de løber nedad. Vaske. So much more to see. Come on. Jeg ved ikke, hvor fedt det er. Pas på. Du kommer op til her. Jeg er langt lidt bare, drenge. LOL, Yorick fødte du. Ej, hvor er det klamt, egentlig. Jeg har på den her, Rasmus. Nej. Jeg har løbet bagfra. Jeg fortrød, han lavede. Det der er godt, det var egentlig klamt. Tak for hende. Ja. Kan du selv? Kan ikke det stoppe mig selv? Good job, guys! Fiddle, han er her nu. Hvad skal du være klar til interrupting, hvis jeg er blevet lige ind til back? Ja, lige godt for scouter. De er på den. Han stopper. Ja. Jeg har ulde om 12. Jeg har ulde om 7, så jeg har ulde om, når vi fejder. Kan se ikke så godt igen. Skal jeg gå ned og stoppe ham? Nej, det gør jeg. Du bliver heroppe. Jeg kan nemlig smadre ham, det kan du ikke. Nej. Jeg var lige helt slut. Du er bare igen. Lad os sætte på den. Flammende plante. Det er forfærdeligt. Rasmus, hvor var low blow? Halv. Han er stadig hernede. So call me, baby! Er de på den nu? Nej.
Hvad laver de så? Jeg tager nogle pointe. Gjennem lidt. Such a big... Oh, ja. What? Det var fandme close, hvor jeg fik ham. Det var den eneste chance, jeg havde. Jeg kunne lige så godt gøre noget damage, så det kunne bare ikke vinde en teamfight. Mm. Åh, du skulle have taget den op i toppen, Mads. Om det er for sent, at tænke på den. Jo. Men det ved vi bare den anden gang. Yes. Han går op endnu, han går op endnu. So much more to see. Wait until my seeds take root. Nå, de har fået deres alter igen. Kan du det dig selv, Værske? Nej, de kommer selv. De vil sige, det kan Klæbe. Kan du lige stå og recall i Vision? Ja. Så er der selv en ny Danmark. It's a point, you enemy double kill. An enemy has been slain. Yeah, we all silenced the fucking long time. Oh, what a perfect spell, man. Thank you. Winter. Nope. I didn't even think about it, I just thought Yorick was good. Yeah, he's good too. He has many goals. Oh! Jeg skal bare have fat i en Rune King igen, så jeg kan smadre Eric. Yep. Det er der ikke engang lagt mærke til. Eric er fucking Black Cleaver. Ja. Nå, så lad os sætte alle stjerner, hva? Det er da godt nok, de kan lægge mærke til. Sådan like 5 minutter siden. Hvad fanden er der længe i kommentarer? Ja. Nej, jeg har ikke to skærme. Niveau kan lige... Læse lige en trappe. Kigge eller sådan noget. En trappe. Jeg kan ikke glemme. Jeg planter ikke trappe, jeg planter træ. Planter. 1400, så er Rune King. Så kan jeg smadre dig i solo. Ja, det er flot, Fino. Hvad er du bare hen over dem? Hvad er den her? Man får jo penge for at smadre dem, når man har et point. Jeg har den! Nej, de har måske den der. Hvorfor sætter du flere trapper? Det værste er, at jeg kan ikke engang nå fucking pop. Nope. Nej, det kan du vel ikke, når du er silent. Jeg er blevet fail. Crossstorms. Fuck! Det kan være, vi skal overveje at fætte som et band. Ja. Eller et pik. Ja, er der nogen, der har fået noget fætte? Ja, vi lukker på en pixel massage, egentlig. Ja, det kommer jeg lige til at tænke på. Det var en større chat. Thumbs up for you, my friend. Ja. Yeah. For så kommer jeg gerne hævde nu. På Vejlmore. Og begge points. Lord! Such a busy world. Jeg kan heller ikke vinde med dig. Jo, det kan man. Men ikke altid. Forhåbentlig. Eller... Altså, hvis man ikke kan vinde hver dag, så har man altså ikke med... Så er det dårligt. Man kan ikke vinde hver gang. Hvorfor gjorde du ikke noget? Sniger mig lige forbi her. Jeg har taget den. Ja, bare lige.
Bare lidt være sikker, du ved. Jeg er lidt buffen. Ja, ja. Jeg skal bare pinde inden. Fortæl timeren, har jeg sagt. Jeg skal bare have fat i den fucking Rune King. Wait until my seat. Sneak a blind villa. God. Bare vent, så er der fyldt ind til. Hun kan aldrig rette, du har til lov for ham. Ja. So much more to see. 200 bomb. Just wait. Wait until my seat takes root. Hashtag. Står der. Ja, står der. Vores point er klart, Luna. Skal jeg løbe os? Ja, lige skal jeg løbe ned og smadre lorten ud af den her fucking 6. The forest holds many surprises. 150 gates I have Rune King. Oh, it's been a silence all the hell, yeah. That's a bit easy. Do I lay close to what we have left? Things aren't always what they seem. Try, you know. Hvad er det, der søde af dem at få den? Who knows? Så jeg har fucking tæt blandt af dem. Står en af dem. Jeg skal ikke se, at Fibli gør, så flår du nogen. Jeg recaller altså. Jeg har Rune King. Fuck, åh! Fuck, jeg har også blivet noget. Just a harmless flame. Base flame. Yeah, quick shuttle. Come close. Godt, Rasmus. Nu har de taget mongolens vilje. Yep. Der er sådan her, hvor der er smukker her. Dit var ikke engang. Skal jeg tage pointers og lover det femte, eller ja. Det er så fedt, man kan sætte sig til at recall med det samme. Ja. Okay, det kunne man ikke lige præcis spille det samme, men Nej, du skal lige vende den. Jeg kan altid få den. Ja. Hvad er det, jeg har stadigvæk. Take careful step. Jeg tror, Vejle må også noget. Ej, hvor pusses. Jeg er faktisk også lige sej. Okay, jeg køber bare. Jeg køber Banshee Shred på det sidste. Jeg ved, skal køre den quick selv, hva'? Også. Ej, for han kan jo kun 4-1. Vejle må. The forest holds many surprises. Det siger, for de har taget den. Jeg lader den lige komme op. Snak gode på det. Det er skabt det. 10 på det gode også. 10 på fedt, de har waste, det ser altid. Easy! Nice fight, drenge. Stop push. Jeg tænker så over. Ja.
Ej. Nå. Ja, jeg er i skolen, jeg kan ikke noget for det. Jeg tror lige, han skal lave noget. Fucking pække. Så tager en hæppet. Stop, lad minions, lad minions. Ja, det gør minions også. Tager en hæppet, så løber vi op og tager vejen mor. En, der tager point. Jeg tager point. Jeg tager en god vej. Skal bare gå stærkt, man. Things aren't always. Siger på de portene, der er spejl nu. Skal bare ædre, man går hurtigt. Vi løber længst væk. Kom op nu. Man kan ikke stå lidt mere ind i den, vel? De kommer, de kommer, de kommer. Nej, fiddle, fiddle kommer. Så er det bare væk. Nej, Milo, Milo. Shit, son. Oh. Der er game, drenge. Fuck, det er sygt. Oh. Fuck, det er sygt spillet, drenge. Nice, Nilo. God fight. Nilo, nej! Nilo, Nilo, nej! Fuck, du blev bange der. De, seriøst, hvis de havde spillet den lidt klogere, så ville de have nakket dig. De kunne ikke se mig. Var der ikke minions? Nej! Det er lige meget. Ikke det rigtige. Fucking well played. Jeg kan ikke løbe på panden. I går det. 33 LP. Slap af, mand. Se her. Det er sådan her. Så elsker man, at der er 20 mænd, der sidder og kigger på. Ja. Og laver sådan nogle playstar.